Vi skal jo finde ud af, hvad vi vil leve af om 10, 20, 30 år. Det skal vi både i Danmark, og det skal vi også i hele EU. Og der er det jo nærliggende, at vi bruger den her grønne omstilling som en mulighed til virkelig at blive dygtige inden for de grønne løsninger og de grønne erhverv. Det kan skabe rigtig mange arbejdspladser, både i Danmark og i resten af EU. Og det er altså meget vigtigt for, at vi bliver ved med at være en region i udvikling og en region med innovation og plads til nye idéer. Vores virksomheder er en del af løsningen, når det kommer til klimaet. Altså, det er jo ikke nede i Europaparlamentet, at vi opfinder ny teknologi og finder på nye måder at gøre tingene på bedre måder. Det er ude i den virkelige verden, det er ude i virksomhederne, og derfor skal vi sørge for, at vi bliver ved med os at skabe nogle gode rammer for netop de virksomheder, som altså skal løse udfordringen for os. Det må vi jo være ærlige at sige. Lige nu har vi jo et forspring i Danmark, fordi at vores virksomheder allerede er i fuld gang med at vise, hvordan vi skaber arbejdspladser sammen med, at vi finder på klimaløsninger. Men skal vi beholde det forspring, så er det altså vigtigt, at vi hvert eneste år frem mod 2030 fokuserer på at nedbringe vores CO2-udledning.